Hvis du flikker på min vest. Fuck, kvæber ind. Den er centimeter fra døden. Nu røg den lige igen. Det vasker dit tøj jo. Det er din vest. Kan du ikke lide katte, Simon? Du er elsker dem. Er du bange for dem? Det du er. Jeg snakker nu. Vil du holde den? Hvad? Vil du holde katten? Hvad? Vil du holde katten? Nej. Er du sikker? Du må gerne holde ham.